To Suzuki her. En rød stykke. Tænk så, de går meget godt. Altså jumper passer meget godt i det der farveskift derovre. Mm. Der kommer en lille en herovre. Den her, kan du se den? Der kommer den. Ja, og jeg har den med på film. Så er det en køj, jo. Vi har udnævnt den til at være køj. Ja, pt. Så er det en køj. Prøv at tage pause.